Hvad så det allesammen? Det er Kofatas her, og jeg er tilbage med noget mere Minecraft og et map mere. Vi skal nemlig finde 10 knapper. Og ja, det er det vi skal. Så vi har et mål i dag, og det er at vi skal finde 10 knapper. Og 10 knapper, en per level, eller et per niveau. Tryk på knapperne for at vinde. Så de er gemt alle sammen, og der er hints på hvert niveau. Og man må ikke ødelægge blokke, man må ikke ødelægge malerier. Jamen okay. Okay, alle knapperne. Jamen det har vi lige læst. Eller det har vi ikke helt, men tæt på. Den første, er det første niveau, vi har klaret nu? Nej, okay. Okay, så det her, det er warm-up time. Så vi skal varme op nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger men Okay. Lad os lade være med at høre noget musik, fordi det plejer ikke at være særlig godt. Der er et maleri, men vi må ikke ødelægge malerier. Fik vi at vide. Men ved I hvad? Nogle gange, så bliver man bare nødt til at sige flunk the rules, og så bare ødelægge malerier, fordi man kan. Nej, okay, det kunne vi heller. Eller det kunne vi ikke. Jeg har ikke prøvet, vel? Men vi kan godt, hvis vi godt prøver det. Bare, vi ødelægger et maleri. Åh nej, jeg er en regelbryder. Åh nej, hvad vil du gøre? Du kan ikke gøre en kist. Hent level 1. Vi kunne godt tage hentet med, men jeg tror ikke, vi har intention om at bruge det endnu. Ikke nu i hvert fald. Good luck. Tak skal du have. Jeg ved ikke hvorfor, men det her rum, jeg synes, det var meget godt gemt. Men så alligevel ikke. Ikke hvis man ser det herfra, så er det sådan rimelig dårligt gemt. Okay, hint. Skal vi tage et hint? Hov. Det var ikke meningen. Der stod også, at hintet var på side 2. Men jeg tænker umiddelbart, at enten så er det sådan under her et eller andet sted, eller også så er det sådan gemt bagved et maleri. Altså det vil jeg umiddelbart gætte på, eftersom at det er det eneste, der er i den her bane, der er malerier tusind steder omkring i over det hele. Okay, kan man egentlig, hvis der er en dør bag et maleri, kan man så åbne en dør, mens man hopper op? Et vindue. Et vindue? Maleri. Maleri, det hedder. Nå. Hint is on page 2. Okay. It is in the main big room. Okay, er det her the main big room? I så fald, er vi ikke enige om, det er det store rum? Eller er det her det store rum? Hvad er det store rum? Du kan ikke bare skrive in the main big room, når der er to store rum, som er identiske. Ikke helt identiske. Det er jo faktisk større, kan man sige. Så det burde vel være det her rum, tænker jeg. Er det sådan gemt bag en af de her? Det er jo et rigtig godt spørgsmål. Vent. Jeg behøvede ikke at smadre den her, fandt jeg så ud af. Det var også en fejl. Men okay, så hvis det var, jeg bare havde været lidt smart og lukket døren. Okay, den vil jeg give ham kredit for. Den var rimelig god. Rimelig heftig. Den var lækker. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger, at den var lækker. Det var lidt mærkeligt. Men jeg vil sige, jeg kunne godt lide... Hvad hed det her niveau? Okay, det kan jeg ikke se igen. Jeg ved ikke, om der stod noget egentlig. Det kan godt være, at der stod et eller andet. Men jeg glemte i hvert fald at læse. Lad os sige det sådan. Er der noget hernede? Fun fact. Okay. Wow, string, det bliver brugt til at stoppe vines og sugarcane fra at gro. Sikke en sjov fact. Nej, du må da være sjov til fester, hva? Mester. Ja, da. Okay. Lad os se, hvad vi kan finde her. Jeg vil faktisk sige, at den første, den var faktisk udmærket gemt. Jeg havde i hvert fald ikke set det komme. Men jeg tænker, vi måske efterhånden bør begynde at gå ind i huset. Sådan så vi kan finde den. Bum bum bum. Ja, jeg tvivler stærkt på, at den skulle ligge derinde. Jeg ved ikke, hvorfor jeg leder der. Måske bag et maleri. Vi må ikke smadre malerier, det ved jeg godt. Okay, note. Alle de tools eller items, du finder, er ubrugelige. Eller, ubrugelige. Lad os bare kalde det det. Så ved vi det. Det var en irritant lyd. Brewing stand. Kan vi gå igennem det her maleri? Nej, det kunne vi ikke. Altså, jeg har ikke lyst til at tage hints. Jeg føler, det er et kæmpe nederlag.
Men så igen, hvis vi skal lide et nederlag, så skal det være et massivt nederlag, ellers er det ikke noget værd. Nice. Der er ikke noget. Nope, too easy. Jeg troede lige, jeg havde luret mappet, men nej. Han havde luret mig i stedet. Er den her? Nej, det er den ikke engang. Nedenunder her? Nej. Eller hvad? Nej. Eller hvad? Nej. Nedenunder her? Under kisterne? Bag ved kisterne måske? Nej. Bag ved dem her? Nej. Det ser heller ikke sådan noget. Herop, der har jeg allerede kigget her, ikke? Det tror jeg vist nok, jeg har. Jeg skal lade være med at spille maps som sådan nogle her, fordi jeg er nok omtrent verdens mest utålmodige person. Og det frustrerer mig. Måske skal vi prøve at kigge udenfor igen. Nu har vi... Men det er en trap chest. Jeg prøvede at høre efter, om der var et eller andet, der aktiveret, men jeg synes ikke, jeg kunne høre noget. Men det kan også godt være, at jeg bare skruede for langt ned for alle mine lyde, så jeg ikke kan høre dem. Hvis det eventuelt skulle være tilfældet, men det nægter jeg at tro på. Det nægter jeg simpelthen at tro på. Jeg har ikke kigget i vandet, faktisk. Vi har heller ikke kigget på træet. Det ville være det mest op... Eller det er ikke mest oplagt. Det ville være et snedigt sted bare at placere det sådan lige der, hvor man spawner, fordi det ikke er der, man ligesom har en plan om at kigge som det første, fordi man tænker, kæmpe hus, lad os gå ind og kigge det kæmpe hus. Og så er det bare slet ikke der. Det var meningen, jeg ville hoppe op på træet, men det lykkedes ikke. Okay. Hvad står der her? It's in the house. Ja, okay. Så er det meget fint, at jeg ikke render rundt udenfor. Kan man sige. Okay. Jeg føler jo lidt, jeg allerede har kigget alle steder. Men det har jeg jo så tydeligvis ikke. Eller også så har jeg set på knappen. Men overset den, hvis det giver mening. Så man har i virkeligheden spottet, hvad man leder efter, men... Jeg har fået at vide, at jeg skal stoppe med at lave stemmer. Så det vil jeg prøve på. Så når jeg tager mig selv i at lave stemmer, så stopper de bare lige pludselig ud af det blå, fordi at... Ja. Ja, hvad var det, jeg sagde? Så stopper de bare lige pludselig, fordi at så bliver jeg selv opmærksom på, at jeg laver dem. Og så tænker jeg, så må jeg hellere stoppe. Men så bliver det bare endnu mere akavet og endnu værre, end det var i starten. Jeg tænker stadig, det har noget at gøre med den der trap chest. Men jeg ved ikke hvad. Nu står der, alle items er useless. Hvis vi nu smider et item ind i, gør det så noget godt? Nej, det gør det ikke. Okay, så det er bag det store billede på første sal, ground floor. Jeg formoder, at det her er det første sal. Jeg ved godt, jeg ikke må smadre de her malerier, så lad jeg være. Men jeg lader ikke være. Ground floor, det betyder vel bare det her. Gør det ikke det? Men... Oh. Wow. Så kigger man her og tænker, ah, så har jeg været bag det her maleri, men i virkeligheden så er det herinde. Wow. Og jeg ved ikke hvorfor, at det gav mening lige der, jeg læste der. Jeg skal virkelig lade være med at læse dem her, fordi i virkeligheden så kan jeg jo godt. Jeg tror, der stod Nether Time. Jeg glemte at kigge igen. Jeg skal virkelig lade være med at glemme at kigge. Er den hernede i lavaen? Det vil ikke undre mig. Men jeg har ikke lyst til at hoppe derned og dø. Af uforklarlige årsager, så har jeg nemlig ikke lyst til at dø. Hint. If it seems too obvious, then... That's probably the answer. Det giver ikke nogen mening. Hvis det ser for åbenlyst ud, så er det højst sandsynligt også svaret. At det ser for åbenlyst ud, eller er det svaret? Det, jeg ikke ved. Måske over i hjørnet. Det kan være, vi skulle tage et kig derover på et eller andet tidspunkt. Vi kan i hvert fald lige fortsætte op. Level 3. Level 3. Hahaha. Okay. Kan vi fortsætte videre ned? Nej, det kan vi ikke. Er der en knap? Nej, det er der ikke. Kan vi komme ud? Ja, det kan vi godt. Hvis jeg altså kunne finde ud af at gå ud gennem en dør. Whee! Lad os hoppe herover. Og herned. Og så står der bare... Hint, it's not here.
Se, det. Jeg føler mig snydt. Altså, man føler virkelig, at man har luret mappet, og så nej, overhovedet ikke tilnærmelsesvis. Er Soul Sand egentlig lavere? Nej, det er ikke lavere, vel? Er det det? Au. Der er ild i mig. Men kan jeg komme op herfra? Det kan jeg godt. Der er ild i mig! Løb! Det var meget mærkeligt. Meget mærkeligt. Wow. Jeg skal lade være med at hoppe ned i den lava. Hvis man shift-klikker på de her, så tager man ikke damage, men det er sådan lidt ligegyldigt. Åh, så der gik ikke ild i mig. Perfekt. Er der noget på de her? Er der noget? Nej, vi kan jo se det oppefra, og nej, der var ikke noget. Nej, heller ikke her. Har vi egentlig været hele vejen rundt om her? Det værste er, at når det er, man læser det der hint. Jeg ved ikke, om det er det værste, men jo, det er det værste, fordi man læser et hint, ikke? Men så virker det bare så super, super logisk. Og når det er, man bare render rundt her forvirret som en høne uden hoved, så virker det super, super uoverskueligt. Det er ikke sådan, at der tilfældigvis er en knap over. Nå, men skal vi prøve at læse? It's beside some fire. Okay, så det er ved siden af noget ild. Så skal vi ned og finde noget ild. Og det må være hernede, der er ild, tænker jeg. Herover har vi jo faktisk slet ikke kigget, har vi det? Har vi det? Nej, det har vi vel ikke. Men hvad? Nå, herinde? Nej, eller hvad? Kan vi ramme der? Wow, vi klarede den. Not cool, bro. Not cool. Så der klarede vi den faktisk. Med kun et hint. Så det tager jeg som en sejr. Jeg synes, de andre har måske været lidt mindre sejrige. Sejr, godt. Eller, you have got the right idea. Så vi skal lede efter noget sne. Og det giver jo egentlig meget god mening. Det havde jeg nok også lidt luret på forhånd. At vi skulle kigge efter sådan en sprike i sneen. Det var mærkeligt, når man snakker om en sprike. Så vi skal vel bare lede efter et hulrum i sneen. Eller hvad man nu kalder det. Wow. Han laver nogle virkelig dårlige puns. Så det vil jeg give ham credit for, fordi jeg kunne have fundet på præcis det samme, hvis det var, at jeg kunne finde ud af det. Der er den jo. Og vi kiggede ingen gang på hintet. Det tager jeg som en kæmpe sejr. Mind your own business. Så vi skal mind vores own business. Vi må ikke mind. Altså, det kan vi ikke. Det er i stedet for at sige mind your own business, som betyder pas dig selv. Ja, okay, jeg skal holde min kælder der lukket. Kan jeg godt fornemme på det hele. Godt nok. Alle ores, du finder her, er ubrugelige. Jamen, fair nok. Så lad være med at tage dem. Det er helt fint med mig. Det her, det er et rimelig stort område. Det ved jeg ikke, om I havde bemærket, men det har I nu. Var det her? Det er femte niveau, tror jeg. Vi har ikke fundet i kisten med haløjser egentlig nu, vel? Med hintet. Men der er en knap der. Wow. Hvem er Rural Rulers? Jeg ved ikke, hvem Rural Rulers er. Men den var rigtig nem. Jeg rendte bare forvirret rundt, og så lige pludselig så jeg, at der var en knap, og så tænkte jeg. Nice. Newspapers her. Okay, så vi skal putte newspapers. Det gav næsten mening, det jeg sagde. Det gav overhovedet ikke nogen mening, det jeg sagde. Emerald! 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 Jeg tror ikke, vi skal bruge emeralds til noget, men nu tager jeg dem, fordi jeg kan. Fordi jeg godt kan lide emeralder. Sådan der. Bum, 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 bum. Place your donations. Okay, så jeg har lige taget alle donationerne. Jeg er en ond krabat. Nice, to stacks. Never tell, truth is a lie. Okay. Så sandheden er en løgn. Må solen guide os, selvom at den står stille, så kan det jo betyde, at den ligger begravet. Begravet? Begravet? Jeg ved ikke, hvorfor den skulle være begravet. Men at den ligger under solen, som er her. Så vi skal op på træet på en eller anden måde, eller hvad? Er knappen derinde? Det ved jeg ikke. Vi skal i hvert fald op på træet. Det har jeg besluttet mig for nu. At det vi skal. Så nu tager vi på et lille træeventyr. Så at sige. Vi skal ud og bestige træer.
Jeg tror ikke, det var vejen frem, for at være helt ærlig. Okay, hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Herover har jeg ikke været endnu. Eller hvad? Har jeg det? Det ved jeg ikke. Skal vi prøve at læse tippet? Okay, det er ikke i huset. Eller nær vores starting point. Og vores starting point er her. Så må det være herover. Eller derover. Tænker jeg. Åh, måske bagved her. Nogle gange ikke. Så føler man sig virkelig, virkelig dum. Distraction City. Så det er bare distraheringsbyen. Ja, det var næsten korrekt oversat, tænker jeg. Nå, lad os lige kigge i den her kiste. Der kan vi få vores lille hint. Vi fik aldrig hint nummer 5, fordi vi bare var for gode. Okay, kan vi egentlig eksplodere det der TNT på en eller anden måde? Ikke at det ville være smart at gøre, men det kunne være sjovt at gøre. Hvad står der her? Nu sender vi et signal afsted, altså. Jeg ved ikke, jeg har ikke styr på redstone, men det har jeg nok allerede luret, at jeg ikke har. Hvad står der der? Hvad står der her? If I was a button, you still wouldn't reach me. Okay. Det er rigtigt nok. Vi kan ikke komme forbi, fordi der var en hopper. Og så brugte jeg lige et kvarter på at læse det. Ja, ikke et kvarter. Det ville måske også lige være i overkanten at bruge et kvarter på det. Hvorfor er det også, jeg hiver i alle de her ting? Jeg tvivler på, at det er noget, jeg skal gøre. Med mindre, at der er en piston et eller andet sted, der skjuler knappen. Der var den. Wow. Wow, jeg er genial jo. Jeg er et naturtalent. Naturtalent. Nå, nu er det the end? Question mark. Så nu er vi nok i end. Men det er ikke den sidste. Hvorfor slutter man ikke af med the end som the end? Det vil jo give mening. Wow. Hej. Hej. Vi skal starte forfra. Vi skal hoppe op igen. Bum. Sådan der. Hvorfor falder jeg ned igen? Det var da tosset. Og begynd på det. Når vi skal opad. Vi skal bare blive ved med at hoppe. Og hoppe. Okay, så nu kan vi lige se. Hvis der vi har brug for en lille guide igen, så har vi muligheden for det. Eller guide, tip, et råd. Ja, lad os bare sige det. Noget tyder i hvert fald på, at den ikke er herinde. Og udenfor måske. Hvad står der på det her skilt? Note. String stop chorus fruit from growing. Okay, jamen tak for det. Det havde jeg super meget brug for at vide. Jeg tænker umiddelbart, at det må være op på toppen af den her. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg tænker det, men vi kan heller ikke rigtig komme derop, kan vi det? Med mindre det her, det er selvfølgelig hans trappe. Ja, yeah. Det er jo meget udspekuleret. Det vil jeg sige. Og så er der en trappe mere herover. Det er i hvert fald ikke den samme. Så nu er vi lige pludselig en etage højere oppe. Så tænker jeg umiddelbart, at der er noget hold i den teori, jeg ligesom havde. Hvad står der her? Barrier. To keep you away from the end crystal. Okay, så vi kan ikke... Det var ikke meningen, vi skulle derop. Så jeg er helt på bar bund, så ved jeg ikke, hvad jeg skal. Med mindre jeg skal kigge op her et eller andet sted. Og finde den. Men det tror jeg heller ikke, jeg skal. Hvad skal jeg så overhovedet? Wow, det var lige før jeg faldt ned. Det ville være fjollet. Det ville være meget fjollet. Og så står der bare, barrier to keep you away from the end crystal. Hvorfor må jeg ikke komme i nærheden af den end crystal? Crystal. Skal vi op på taget? Nej, vi skal ikke op på taget åbenbart. Jeg bliver altså nødt til at læse den her. It's not inside the building. Så langt var jeg med. It's under the cake laying next to the chorus plant. Laying next, så her. Ah, for helvede. Den var jo ikke særlig svær, når man har svaret. Men sådan er det med de fleste ting. Der stod et eller andet. Jeg har ikke noget at læse, fordi jeg har en tendens til lige at analysere det foregående niveau. Og så glemmer jeg at læse, hvad den nye niveau hedder. Hvilket jo er lidt tosset. Fordi jeg tænker umiddelbart, at det er nok en meget god idé lige at få det med. Hvad står der her?
Seriously? What did I tell you about parkour is not an answer? Jeg har ikke læst, at det ikke er svaret. Du kan ikke sige til mig, eller også har jeg bare ikke læst et skilt et eller andet sted. Det ved jeg ikke noget om. Det er godt, hvad vi fik det at vide på et eller andet tidspunkt. Er knappen derinde? Nej, tror jeg ikke. Er den herinde? Nej, det tror jeg ikke. Er den herinde? Nej, det tror jeg ikke. Er den over? Nej, okay. Jeg troede lige, jeg fandt knappen, men det ville heller ikke give nogen mening. Jeg ved ikke, hvorfor jeg så det som en knap. Det var i virkeligheden bare en cobblestone blok. Jeg er mærkelig nogle gange. Der er en torch. Så kan knappen ikke være derinde. Hvor kan du være? Knap, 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 knap. Jeg vil gerne finde dig. Jeg vil gerne trykke på dig. Jeg vil gerne trykke på knappen. Vil du ikke være så venlig? Knap! Okay, har vi... Er det her svaret? Nej, det er ikke svaret til den her. Vi skal måske lige prøve at se, om vi kan finde svaret dertil. Selvom jeg synes, det måske er lidt kedeligt at læse svaret hver gang. Men nogle gange kan det også være nødvendigt. Hvad står der her? Okay, det er rimelig lang tid siden. Det er 6 år siden snart. 5,5. Lad os bare sige det. Det var snart 6 år, kan man sige. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg snakker om. Er du hernede, knap? Det var du ikke. Er du hernede, knap? Nej, det er du her ikke. Hvor er der en kiste med et hint? Du er bliver... Lad af flint. Hvad? Okay, hvad står der her? It's not above ground. Okay, så det... Underground, tænker jeg. Så skal vi under the ground. Underground, underground, underground. Let's find it under the ground. Let's try to find the bottom. Bottom. I can't find the button. I have looked everywhere, and I still haven't found the button. Oh, der er en fønes. Er du herinde bag det? Der var du jo. Jeg havde jo kigget der. Jeg mener jo helt seriøst, at jeg allerede havde kigget der. Men nej. Stakkels lille mig. Vent. Escape. Så vi skal ud herfra, eller hvad? Hvordan filen skal vi kunne komme ud herfra? Jeg gemmer mig her. Okay, det var faktisk ikke så svært. Men så skal vi finde knappen alligevel. Hvorfor siger jeg? Så skal vi finde knappen alligevel. Selvfølgelig skal vi det. Det er ligesom det handler om. At finde knappen. Men vi har en masse emeralds. Har du måske det? Har du det måske? Hallo, jeg spørger dig om noget. Har du alle knapperne? Det har du nok ikke. Hvor er kisten med hintet? Jeg skal lade være med at spørge efter kisten med hintet, fordi det er lidt sny at kigge efter. Eller... Okay, det er jo bare et kæmpe map lige pludselig. Så udvikler det sig bare til noget meget mere, end det i virkeligheden var oprindeligt. Og jeg tænker, at vi lige kigger i alle de her celler. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler bare, at der må være en af de her blokke, der bare er sådan en, man kan kravle igennem alligevel. Men det er det nok ikke. Og fortsætter det videre ovenpå. Au. Kan jeg komme ud herfra? Okay, det kunne jeg godt. Nej. What? Okay, nu er jeg virkelig forvirret. Som I, virkelig forvirret. Og der er hintet. Er der noget herinde i de her malerier? Det var det, jeg kom ud. Det er rigtigt. Så ved jeg ikke lige, hvorfor jeg var ved at blive glad der, da det var, jeg fandt ud af det. Okay, showers. Open. Vi kan vel lige så godt åbne det hele, sådan, så vi kan kigge derind. Det her, det udviklede sig jo lige pludselig til at være et kæmpestort map. Mad. Er der så også mad i de her? Jamen, det er der. Selvfølgelig er der da det. Hvorfor skulle der ikke være det? Så det er jo et rigtig godt spørgsmål. Ja. Hvad er det her? Det er jo Warden Office. Det er der, lige kom fra. Hallo, vågn op, Kovatas. Vågn op. Gym, åben. Okay, så klokken åbenbart mellem 17 og 19, fordi jeg nu er der åben. Det er jo lækkert nok at vide. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg følte, der ville være et eller andet, der åbnede sig der, men det var der ikke. Og det her, det er cool nok vægtløfter, halløjse. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg var så fascineret af dem, men det er jeg åbenbart. Ui, vi kan sidde fast. Nå, vi kan også falde ned igen. Fair nok. Entrance. Det er indgangen. Okay.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg følte behov for at råbe det, men det var det! Empty. Kan vi ikke få lov til at finde knappen? Okay, ved I hvad, vi tager et hint. Okay. It's not in the prison cells. Det er ikke i fængselscellerne. Det er ikke i wardens office. Det er ikke nær indgangen, og det er ikke nær hallways. Hvad er der så tilbage? Så det er ikke i fængselscellerne. Det er ikke i den der wardens office. Det er ikke nær indgang. Har vi været hernede overhovedet? Så må det da være i badet, tænker jeg. Hallo, er du hernede? Hallo. Er du hernede, knap? Jeg overser den sikkert så meget lige nu, fordi jeg går med ryggen til alting. Er du her, knap? Vent, hvad? Jeg tænker, vi måske prøver at kigge på svaret. Okay. Så en af leversene i badet. Wow, jeg fik et chok. Fuck, det er fedt det her. Var det vildt det her. Jeg vil sige, det gik fra at være et udmærket map til at være et sindssygt nice map. Jeg vil sige, det er en af de bedre find knappen maps jeg har spillet. Det er nok det bedste jeg har spillet indtil videre. Hvorfor er vi lige pludselig creative? Congrats for beating the map. More to come, maybe. By the way, you're in creative mode. Fly. Okay, hvad står der her? Behind the scenes. Der var en af de her baner, hvor jeg tænkte, jeg vil gerne tilbage, og det var den her, jeg gerne ville ind og lige tænde. Hallo? Sådan der. Jeg ved ikke, om det var en dum idé, men jeg synes, det kunne være sjovt at eksplodere det. Hahaha. Er der mere? Hvad er det her? Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ikke introducerer videoen endnu. Så det tænker jeg, at jeg gør nu. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den her video, og hvis I kunne tænke jer at se mere, smid videoen et like, smid også gerne en kommentar. Og så ses vi næste gang. Hej.